Kære læser, Saxo har bedt mig om at komme med en anbefaling til sommerlæsning til dig. Personligt vil jeg kaste mig ud i nogle forskellige genrer. Både faglitteratur, som også kan læses som interessebøger, men også skønlitteratur. Og jeg har tænkt mig at kaste mig ud i noget klassisk og moderne samfundsteori, men også politisk teori. Den politiske teori tager fat i de forskellige teorier helt fra antikken frem til politisk tænkning efter 1945. Og samfundsteori bogen starter helt fra kapitalismens gennembrud fra 1800-tallet, hvis man er interesseret i at vide, hvordan samfundet har ændret sig. Udover det, så synes jeg, at man skal kaste sig ud i Toni Morrisons skønlitterære bøger, fordi hun skriver fantastisk, hun har et malerisk sprog, og hun tager fat i de forskellige samfundsproblematikker, som hersker i det amerikanske samfund. Helt fra klasseforskel til raceforskelsbehandling, og ind til de menneskelige aspekter og følelsesmæssige og emotionelle måde, man er på som menneske. God sommer til jer.